Stilheden i rummet er tung, en knust genstand. Du forsøger at tale, at forklare din grænse, men hendes øjne fyldes med tårer, før du når at afslutte din sætning. Efter alt, hvad jeg har været igennem, hvisker hun. Ordene er ikke en forklaring, de er en mur, og med det samme er du skurken. Din frustration, dine behov, din virkelighed, alt forsvinder. Opløst i hendes smerte. Du er fanget, ikke af kæder, men af skyld. En skyld, der ikke er din, men som du bærer som en kappe af bly. Velkommen til den mest subtile og ødelæggende form for manipulation, våbengørelsen af traume. Dette er ikke en historie om en kvinde, der lider. Dette er en historie om en kvinde, der har lært at bruge sin lidelse som et sværd. Og du, drevet af empati og et ønske om at beskytte, ser ikke våbnet. Du ser kun såret. 99% af mænd falder for det. Fordi en god mands instinkt er at hele, ikke at mistænke. Her er sandheden. Ægte traume skaber et ønske om tryghed og heling. Våbengjort traume skaber et behov for kontrol. Den første søger en partner, den anden søger en gidseltager, der er villig til at kalde sig selv en redningsmand. Hvordan opstår denne dynamik? Den starter i det øjeblik, hendes fortid bliver et wildcard, hun kan spille i enhver konflikt. Du siger, jeg føler mig overset. Hun svarer, hvordan kan du tale om dine følelser, når du ved, hvor svært jeg har haft det? Se mønstret. Diskussionen handler ikke længere om nuet. Den handler om hendes evige, uforanderlige fortid. Du bliver straffet for at have behov. Dine legitime følelser bliver omformuleret som angreb på hendes skrøbelighed. Dette er ikke tilfældigt. Det er psykologi. En forsvarsmekanisme er blevet til et angrebsvåben. Hun er ikke nødvendigvis ond. Hun er måske bare faret vild i sin egen overlevelsesstrategi. En strategi, der engang beskyttede hende mod verden, isolerer hende nu fra ægte intimitet. Og den ødelægger dig. Lad os kalde det Mads og Elise. En historie, du kender alt for godt. I begyndelsen var Mads Elises ridder. Han lyttede til hendes historier om en svær barndom, om svigt og smerte. Han følte sig stærk i sin rolle som beskytter. Hendes sårbarhed fik ham til at føle sig nødvendig, vigtig, men langsomt ændrede dynamikken sig. Fortiden var ikke længere noget, de skulle hele sammen. Den blev hendes territorium. En aften foreslog Mads, at de skulle tilbringe weekenden med hans venner. En simpel anmodning. Elises ansigt forandredes. Tårerne kom. Mine gamle plejeforældre efterlod mig altid alene i weekenderne, sagde hun. Det minder mig om det. Mads aflyste med det samme. Skylden var som en kold hånd om hans hjerte. Hvordan kunne han være så ufølsom? Dette skete igen og igen. Hver gang Mads udtrykte et behov, der ikke centrerede sig om hende, blev traumekortet spillet. Hans verden blev mindre. Hans venner forsvandt. Hans hobbyer visnede. Alt for at undgå at trigge hende. Han var ikke længere hendes partner. Han var hendes følelsesmæssige vicevært. Konstant på vagt, konstant reparerende. Transformationen sker, når sandheden bryder igennem illusionen. Et øjebliks klarhed. For Mads skete det, da han overhørte Elise tale i telefon med sin veninde. Han hørte hende le. Hun fortalte om, hvordan hun havde fået sin vilje igen. Hvordan Mads var så sød og let at håndtere. Ordet var ikke støttende. Ordet var ikke kærlig. Ordet var håndterbar. I det sekund så han det hele. Mønstret. Timingen. Hendes tårer kom ikke, når hun var ked af det. De kom, når hun var ved at tabe en diskussion. Hendes traume var ikke en konstant tilstand af smerte. Det var en knap, hun kunne trykke på. En knap, der oversvømmede hele rummet med skyld og afledte al opmærksomhed fra hendes egen adfærd. Hendes eget ansvar. Dette er ikke for at ugyldiggøre ægte smerte. Tværtimod. At bruge traume som våben er en hån mod dem, der kæmper for at hele. Den, der virkelig heler, tager ansvar. De siger, min fortid er en forklaring, ikke en undskyldning. Manipulatoren siger, min fortid er din evige gæld, og du vil aldrig kunne betale den tilbage. Så hvad gør du? Du kan ikke vinde kampen. Du kan ikke fikse hende. Du kan ikke elske hende rask, fordi problemet ikke er hendes traume. Problemet er, at hendes traume er blevet hendes magtbase. Din eneste mulighed er at trække din empati tilbage. Ikke din kærlighed, men din blinde, ukritiske empati. Hold op med at undskylde for dine grænser. En grænse er ikke et angreb. Det er den definition af, hvem du er. Når hun spiller traumekortet, så anerkend det, men lad det ikke afspore samtalen. Sig, jeg hører din smerte, og vi skal tale om det. Men lige nu taler vi om dette. Vær forberedt på stormen, raseriet. Anklagerne om, at du er kold, hjerteløs, et monster. Dette er hendes sidste våben. At gøre dig til den skurk, hun har brug for, så hun kan forblive offeret. Stå fast. Ikke i vrede, men i stille, urokkelig sandhed. Din virkelighed er også gyldig. Nogle kvinder vil se din styrke og begynde den svære rejse mod ægte heling. De vil begynde at bygge en bro over til dig, men mange vil ikke. For dem er magten i offerrollen mere berusende end muligheden for ægte kærlighed. Og i det tilfælde er den eneste kærlige handling, du kan udføre for dig selv,
at gå.